Altså, jeg synes, det er jo en stor fordel i undervisning, fordi hvis du har for eksempel nogle elever, de behøver ikke at være dårlige elever eller gode elever, men nogle elever, der måske er noget lidt langt frem i deres opgave, så kan du måske spørge, om de har lyst til at hjælpe dig med at eventuelt filme det her, og hvad skal man sige, lave noget undervisningsmateriale til dem selv, som de kan bruge. Og det er der faktisk ret mange, der gerne vil. Eleverne er rigtig glade for det. Altså, de synes simpelthen, det er spændende, for det er jo noget, de er vant til at arbejde med, så det kan de rigtig godt lide at arbejde med iPads. Til at sidde og læse en helt instruktionsbog eller læse et manual, så kan de simpelthen gå ind og se en film i stedet for. Og der er mange af de elever, vi har, de er jo ikke særlig glade for at læse. De er måske læsesvage eller ordblinde, så er det fantastisk, at de kan se en film i stedet for. Jamen, sidst vi underviste med iPads og viste en film, hvor de skulle kommentere på filmen bagefter. Så var der helt stille i klassen, der var ikke nogen, der snakkede udenom, det var simpelthen alle fulgte med og hørte efter hele tiden. Plus nogle af de elever, som ikke plejer at sige så meget, de var faktisk med i timen og fik også noget ud af det. Så det er kun positivt. Det er en af de ting, at vi har elever, der brokker sig over. Hvis vi underviser måske 20-30 elever og en lærer, så er der ventetid, fordi jeg skal måske rundt til 5 forskellige grupper, inden det er den næste tur, og så slipper de for ventetiden, så kan de lige gå ind og se en instruktionsfilm, hvordan man gør. Nogle elever klarer sig selv, andre de skal hele tiden have hjælp, og ligesom presse lidt på, så de hele tiden arbejder med andre. Der har jeg for eksempel, vi har nogle burmeser, som ikke er ret gode til dansk, og har svært ved for eksempel det der faglig kommunikation. Altså, hvad hedder den her stump, vi står og roder med og sådan noget. Når han så begyndte at se den her video her, så skete der en hel masse op i ham. Han plejer aldrig at række fingrene op, når vi bare står med vores PowerPoint og vores pegefinger og siger, ja, så kører det den vej, og så er det den vej. Lige pludselig så følte han, at han var mere med ind over den her seance, end han egentlig var før. Så ja. Det positive for eleverne, det er jo også, hvis de selv laver en video, så skal de også selv formidle den. Det vil sige, at de skal sætte ord på det, de går og laver på den måde, så lærer de også mere ved, at de ikke kun skal gøre det, men de skal også fortælle, hvad de gør.